3 mod 3, hvis de kan holde tempoet. Kostrup kommer ind i feltet. Og flere folk at sigte efter. Mortensen med et tip-indlæg, og så står der 1-0 til Vendsyssel. Oskar Jønslægger. Og det er nærmest den første reelle chance, de får Vendsyssel, og så omsætter de det til mål. Skålet i FC Nordsjælland. Og nu er i gang med at brænde karrieren i gang. Ser han med en scoring og en udligning på et helt perfekt tidspunkt for Esbjerg. Lausen over til venstreskøjten og bang op i det ene målhjørne. Den sidder perfekt. Og det vil heller ikke så meget indvende imod, at de får scoret Esbjerg. De har været det farligste hold og det, der har ville mest. Og så får de endelig prikket hul på byen efter 2,5 kamp uden mål. Her kommer der endelig noget offensiv kvalitet fra Andreas Lausen. Tempoet, de 3 mod 2, hvis de kan holde tempoet her. Frem finder Lausen. Skal han score igen? Han vil gerne afslutte. Det gør han også! Og så scorer han igen! Lausen bliver dobbeltmålscorer, og det ene mål flottere end det andet. Andreas Lausen får Blue World Arena op af sæderne. Her i jubilæumskampen kan fejre 100-året for SBF B med et føringsmål. Ah, den sidder godt, og de bliver fanget på mellemhånd. Vendsyssel. En omstilling, hvor Lausen suger luft ind og koncentrerer sig så meget om at ramme målet. Og igen Andreas Lausen med sit andet mål i kampen. Nummer 12, Andreas. Dobbeltændring på vej for Vendsyssel. Kan vi netop se her Frederik Børsting og Adam Akmats. To offensive profiler på vej på banen. Oh ja, det er tæt på 3-1, og den kommer også! Niklas Strunk med lodder og trisser på sparket den dag ind, og så to hurtige kasser efter pausen. Niklas Strunk med sin anden sæsontræffer fylder 25 år i morgen, og en lille fødselsdagsgave dagen før, og med lidt held i spillet her, Jebali står og sover, og så via en halvtime for Lasse Schultz får han den sparket i sidste stykke ind over stregen. Og drømmestart på anden halvleg for Esbjerg.